I denne video forklarer jeg dig alt om Kindle Unlimited. Hvad det koster, hvordan det fungerer, hvilke enheder du kan bruge det på, hvilke begrænsninger det har, og vigtigst af alt, om det er pengene værd for dig i forhold til at købe bøgerne enkeltvis. Med Kindle Unlimited betaler du et månedligt gebyr og kan læse alt, hvad du vil, inden for det inkluderede katalog. Det er vigtigt at bemærke, at ikke alle bøger fra Amazon er tilgængelige, men størstedelen er. Prisen for abonnementet varierer, men ligger typisk på omkring 10 euro om måneden. Men i beskrivelsen har jeg lagt et tilbud om 3 gratis dage, så du kan prøve det og annullere, hvis det ikke falder i din smag. Og hvis du er medlem af Amazon Prime, kan du endda få op til 3 måneders gratis prøveperiode. Jeg lægger også linket i beskrivelsen. Men lad os komme til det vigtige. Hvordan fungerer det? Du går ind på Kindle Unlimiteds hjemmeside, registrerer dig, og så er du klar. Derfra, når du søger en bog, og den er inkluderet, vil du se Læs gratis eller Kindle Unlimited-logoet. Du tilføjer den til dit bibliotek og downloader den. Du kan læse dem på Kindle, men også på computeren og mobilen. Oplevelsen er fuldstændig den samme, som hvis du havde anskaffet dig bogen. Men der er dog en afgørende forskel. Du erhverver dig faktisk ikke bøgerne. Du låner dem blot. Og her er den vigtige begrænsning. Du kan have lånt op til 20 bøger på en gang. Når du når grænsen, leverer du en tilbage, og så kan du straks låne en ny. Det inkluderer også digitale magasiner, tegneserier og et udvalg af lydbøger. Men hvis du er til lydbøger, anbefaler jeg, at du prøver Audible i stedet for Kindle. Der er en video på kanalen, hvor jeg forklarer det. Og i også dis. Men det vigtigste er Kindle Unlimited det værd for dig. Hvis du læser flere bøger om måneden, kan lide at skifte bøger eller læse flere på en gang, eller have et kæmpe katalog at vælge imellem, så får du fuld valuta for abonnementet. Det betaler sig også rigtig meget, hvis du er typen, der gerne vil prøve ting af. Du starter en bog, den fanger dig ikke, du returnerer den og prøver en anden, uden at føle, du har spildt penge. Nu kan det ikke betale sig så meget, hvis du læser lidt, for eksempel kun én bog hver anden eller tredje måned. Eller hvis du kun vil have meget specifikke nyheder, eller forfattere, der ikke altid er inkluderet. I så fald kan det bedre betale sig kun at købe det, du rent faktisk vil læse. Mit råd er simpelt. Brug det som et værktøj. Aktiver den gratis prøveperiode. Tjek beskrivelsen for at se, om du kan få en gratis 3 måneders periode. Find 10 eller 15 titler, der virkelig interesserer dig. Se om din læsestil passer til kataloget. Og hvis du får noget ud af det den måned, perfekt. Hvis ikke, så annullerer du bare. Og så er det det. Og hvis du har lyst, så skriv i kommentarerne, hvilke slags bøger du læser, så kan jeg fortælle dig, om Kindle Unlimiteds katalog typisk passer godt til den slags læsning. Og det var alt for i dag. Vi ses i den næste.